Odds-video er tilbage, og vi har jo stadig 3.500 på kontoen. Vi har jo 2.000 ind her for nylig, så det går stadig fint. Og i går var en dårlig dag på Oslo. Jeg tabte alle mine odds, bortset fra, at jeg vandt den her. Jeg har spillet åbenbart på 0-0 i anden halvleg. Jeg troede, det var første halvleg, Gudders. Jeg har misklikket, Gudders. Jeg har lige vundet 225 kroner profit på misklik, Gudders. Så vi har misklikket. Havde jeg også spillet første halvleg, havde jeg ikke det? Jeg kan ikke sige første halvleg. Det var ude at gå på kampen. Så ja. Ikke dårligt, Gudders. Den er stadig lækker. Vi har stadig Frank Vinalders kampe. Den skal jo. Den er jo tabt, den her. Smeichel og straffespark, den her, den skal Polen vinde gruppen. Det gør det nok ikke. Brun vil det sidste, ser skidt ud, og så videre. Så har vi nogle hernede. Det er alle sammen det vilde odds hernede. De går nok ikke hjem. Men det er også lige meget, fordi nu har jeg lært, hvordan jeg oddser. Det er live, det er pause odds, og det er drak og hygge singler, ikke? Så jeg tror, det bliver en stor odds-video, den her, fordi at jeg sidder og æder, og Danmark i dag er pisse lort. Nå, vi starter. Holland går videre fra gruppen, men nu er meget så dårligt, så Holland vil have noget igen. Problemet er, at den giver meget lidt, så det er nok ikke den første, vi lige skal kigge på. Og jeg har det der første målscore har jeg ikke vundet på, så det skal vi nok ikke kigge på. Så ja, første vi kigger på er Ukraine Øste. Kryds giver kun 2,25. Fordi at begge går videre med kryds, ikke? Føler, at den er lidt lille. Jeg spiller på Ukraine. Spiller 100 kroner. Fordi at jeg gider ikke sidde og håbe på kryds, det der. Spiller Ukraine, stille og 100 kroner. Det er bare stille og roligt, ikke? 100 kroner er jo stille og roligt, jo. Så ja. Og så ja, men så kører vi den her. Se den her. Vi kører Belgien og Danmark sejr. Det skal vi have i dag. Vi kører 400 på den, fordi at vi skal have Belgien og Danmark sejr, hvis Danmark skal gå videre. Vi er nødt til at odds'e det vi håber på i dag. Nu smider vi altså lige 400 på. Belgien skal vinde, og Danmark skal vinde. Belgien spiller stadig nogle reserver, men hvis Danmark ikke vinder i dag, så går de heller ikke videre. Så vi spiller bare 400 på den. Belgien sejrer og Danmark sejrer sammen. Den skal gå hjem. Altså Belgien, selvom de stiller med nogle reserver, så skal de skal i gang Belgien, ikke? Der er meget grej nogle kæmpe odds af en bugegurt og så videre faktisk, men jeg tror, at vi skal lige ned og kigge på den her først. Den her nede, prøv at se her. Spanien har spillet, har ikke vundet endnu, og den giver kun 1,22 på Spanien. Men den giver så meget på Slovakiet sejr. De vandt over Polen. Jeg spiller så 100 kroner på Slovakiet vinder. Den giver også 15 kroner. Det snakker en kasse, altså for 15. Og så spiller jeg på den samme kamp, fordi den giver 6. Så vil jeg også spille 100 kroner på udgjort Slovakiet Spanien også. Jeg ved, det er først om 2 dage, men den giver simpelthen så meget kroner. At hvis bare udgjort, hvis de det er også ligesom 400 kroner. Hvis det bare bliver udgjort, eller vinder. Hvis jeg vinder, så har jeg 1300 profit. Og ved udgjort, så har jeg 400 profit. Det kan godt være, at Spanien vinder, men de har ikke vundet endnu. Hverken mod Sverige eller Polen. Og Spanien er favorit, men ja. Lad os nu se, ikke? Og ja, hernede. Sverige og Polen. Polen kommer godt tilbage, og så videre, så videre. Jeg tror ikke, Polen kan slå Sverige, Gudders. Tror jeg ikke på. Det kan den nok godt, men lad os bare spille en kryds. Sverige på en kryds. Stille roligt, 100 kroner på den. Og så lad os tage Portugal og Frankrig. Frankrig sejrer. Lad os tage 200 på den. Frankrig skal ud og vinde, de skal tage sammen. Og vi så Tyskland mod Tyskland og Portugal, at når Portugal ikke har bolden, så er de faktisk ikke så gode. Men så har vi her noget Tyskland Ungarn. Jeg synes, de var rigtig gode. De var rigtig gode, men den giver så meget her, Gudders.
spiller 100 kroner på Urgård. Og spiller, jeg spiller også 100 kroner sejr. Jeg ligger. Fordi at, vi skal bare, altså du ser, vi skal bare ramme en del odds der, du ved, ikke? Sejr slår ikke eller andet. Vi bliver nødt til at prøve at se, om vi kan ramme en af de store. Så nu vil de også få 1200. Kroatien Skotland. Ja, men den bliver også svær. Så ja, jeg tror egentlig, det er vi også lige nu. Det er vi også lige nu. Vi er også nogle store nogle, fordi at, og så skal vi ind i pausen og tabe sulten. Vi har stadig 2300 og lege med, at måden ikke nogen af de her går hjem også, ikke? Så ja. 100 kroner på Ungarn sejr. Kun fordi den giver så meget. Tyskland spiller rigtig godt, så det vinder de nok ikke Ungarn, men vi skal prøve, ikke? Og så udgået her også, så rammer vi den også, ikke? Tyskland vinder nok rimelig sikkert, det tænker vi på, men gængelig skud. Frankrig udgået her, eller Frankrig sejr, giver lidt her. Svær på en udgået. Spanien slår givet udgået, eller Spanien slår givet sejr. Og den vigtige dag, den skal bare gå hjem, den her. Finland sejr, Danmark sejr på 400 på, og så har vi spillet på Ukraine. Så ja, det er også lige nu, og så går vi ind i pausen. Så har vi 2.300 lejme, som vi fyrer af i pausen. Kan se, jeg går efter at ramme de lidt højere odds der. Jeg gider ikke sidde og ramme 1.25 og sådan noget der. Gider jeg ikke. Og se her, lad os se dem her, jeg har ramt her. Ikke? Se dem her, jeg har vundet her, hvor jeg spiller 100 kroner på Spanien Polen i pausen. Til odds 10, så rammer jeg også 10 der. Ikke? Og heroppe, så rammer vi en spiller udgjort også banen på den her, rammer også 5. Så jeg prøver at ramme det der lidt sjovere. Det her der rammer vi også 3 på udgjort mellem England og Skotland til 800. Og så rammer vi Sverige Slovakiet der. Og Holland og Østrig, der spiller jeg 500 på den der. Så det her vundet på, der hvor jeg smidt meget. Hvor jeg smidt meget på noget, den her 500 kroner på Italien sejr. Det her jeg vundet på, den hvor jeg smidt meget på de sikre eller. Jeg har smidt på nogle store nogle. Så ja, det er nogle vilde også dem her. Og der er sikkert mange af dem, der ikke går hjem. Men hvis Ungarn rammer toppen, altså Slovakiet og Spanien går der. Shit, man, det bliver spændende. For Slovakiet har ikke været dårligt, så derfor jeg synes også, den er helt smadret. Spanien skal jo vinde godt for at gå videre. Hvis spillet udgår, så går det nok ikke videre på den tredje plads der. Og det må man se. Så ja. 1.200 ude at svømme lige nu. Og det er dagens også. Så vi ses sgu da. Jeg streamer i dag begge kampe. Østrig, Ungarn spiller vi. Og så streamer vi Østrig, Ungarn. Og så Danmark og Rusland i aften. Streamer, normalt streamer jeg Danmarks kampe, men det gør jeg i aften. Så det vigtigste i dag er, at du selvfølgelig godt kommer ind til Østrig, Ungarn. Men kom ind og se, hvis du har lyst. Rusland, Danmark. 20:30 i chatten. 20:30 starter vi. Husk. Godt humør, fordi jeg pømmer for det mindste, ikke? Men husk godt humør i aften 20:30, så lad os håbe, at Danmark vinder. Hej.